God aften. Ja, alt imens... fra det ene parti, eller det samme parti, og så kører det... Og det er sådan helt drama-præsteret. Så kommer der en anden, som også er drama-præsteret. Ja, og det er også det, og det, og det, og det var alt for lidt, og der må gøres noget, der må gøres noget. System, stat, kommune. Prøv at høre her. Måske har det været midt 60'erne, sidst i 60'erne, 70'erne. Lidt i 80'erne også, hvor der stadigvæk fandtes folk, som kunne gå over systemet, over staten. Fordi de havde det, der man kan betegne som etik, moral og som vildhed. Men også med menneskelighed. Ikke at det ikke findes, men at de mennesker, som var behjælpelige, kan man sige, og som tog ud for at fjerne folk, eller fjerne børn, kan man sige, for at aflevere dem tilbage til deres forældre, eller sørge for, at de i hvert tilfælde kunne være et bedre sted, på en bedre institution. De er nedslidte. Størstedelen af dem er døde. Og det er ikke den type, man uddanner mere. Ja, de mennesker er der for den sags skyld ikke rigtig længere. Og måden, som tingene er blevet til på, og blevet gjort på, og tankevirksomhed og så videre, den er rigtig, rigtig slem. Den er rigtig, rigtig, rigtig gal. Hvis vi ser sådan bredt på, hvordan det hele det bare falder ned. Hvordan den ene efter den anden, og så den organisation, og så den, og bak, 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 bak. Og hvordan det hele, det er sådan et stort mudder, pluderplader. Jeg tror også, man som ordensmagt, hvis man kan sige det sådan, skråstreg politiet, har en forpligtelse til at huske på, fra det skift, der gik fra, at de var kongesmænd, og så blev til det såkaldte folkets og kvindernes mænd. Men hvordan at flere og flere hjelmen er blevet fjernet, hvordan flere og flere ting er blevet besværliggjort, og hvordan der kun er én, som tjener det, det vil jo sige de rigeste, og politikerne. De som knokler, går på arbejde, de syge, de svage, børnene, ja, det er dem, der lider den allerstørste last grundet det her. Vi kan ikke alle sammen være avlere af et eller andet supernaturprodukt, som er fra naturen. Det kan vi ikke. Men vi kan stå sammen, og vi kan være hinanden behjælpelige. Og det er også det, vi skal. Og jeg har sagt det mange gange før, det er, at vi skal huske på, hvad der var til os, dengang vi ligesom kom til. Dengang vi kom til verden, det som ligesom var frembragt. Der er mange, de bliver ved med at køre et eller andet fuldstændig grotesk synspunktagtigt politisk, filosofisk mismask. Og jeg tror, at man sagtens kunne finde det i den bog, der hedder Manipulism, Collectivism Exposed, The Weapon of Guilt. Det er bare ikke det, vi skal bruge tid på. Det, der skal bruges tid på nu, og det gælder også ordensmagten, det er virkelig at se sig selv efter i sømmene.
virkelig at prøve at forstå, hvad er det her for noget, fordi det er børn, som fratages, og børn, som lider, og ældre, som engang var børn, og som ikke har fået nogen undskyldning. For eksempel Godhavnsdrengene, nej. Hvad er det for nogle lov? Hvad er det for nogle regler? Hvad er det for nogle mangler, kan man sige, på lovhjemler, som ikke længere er grundet, at det hele det er bare gået fløjten? Og hvad gør man som folk? Hvad stiller man op med det? Fordi det hele det er bare sådan en masse bla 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 og hysterisk et eller andet. På sin vis kan man godt forstå det, fordi det er jo noget, der går dybt ind, og nogle af dem, de er allerede mærket. Så derfor føles det nok ekstra stærkt for dem. Men man kan ikke bruge det til noget. Man kan ikke bruge det der. Og så, ja, men det er det, jeg stiller op på, fordi ligesom... Det nytter ikke noget med de politikere, og hvad der ellers er. Det gør det ikke, og det nytter ikke noget, så længe at størstedelen af denne her befolkning ikke forstår, at det er dronningen, som parerer ordre til embedsmænd, som så parerer ordre til politikerne, hvor politikerne så giver den videre til kommunerne. Men de synes, det er helt i orden at tage, når flaner det hendes fødselsdag. Det er som om, man ikke kan se nogle af de her ting. Jeg ved ikke, jeg skal ikke kunne sige, hvordan man kan komme ud af det. Jeg kan da så meget sige, at jo, man skal blive nødsaget til at stå sammen. Men spørgsmålet er også, hvordan står man sammen omkring det her? Hvordan får man stoppet det, som ligesom er i gang med jobcenters ofre, som ikke får det, de skal have? Lukning af det og fratagelse af det og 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 hele tiden. Og nye jagerkampfly og til at kunne vide, hvor mange milliarder om året og hele det der cirkus. Er svaret det, at det hele kan findes i Matador? Er det sådan, det skal være? Fordi så er der et eller andet, der er et eller andet, der er gået fuldstændig. Men får lige at vende tilbage. Dengang tilbage i 60'erne, 70'erne og cirka midt 80'erne, der fandtes der stadigvæk nogen, som arbejdede for staten, som arbejdede inden for de sociale kommuner og sådan noget. Som kunne lave sådan nogle aktioner, kan man sige, hvor de simpelthen tog ud og så fjernede børnene fra det, der ikke var godt. Og enten kom de tilbage til forældrene, hvor man så kunne understøtte dem, eller forældrene var sådan set okay, men det var en fejl, der var sket. Og det var så derfor, de var røget der, eller et eller andet, ikke? Hele det der, plus at vi skal huske på med de her jagerfly, hvad der ellers er, kriminalforsorgen og hvad der dertil ligger, de får heller ikke nogen penge. Jamen, prøv lige at høre her, hvis meningen kun er for det rige og for jægerfly og alt det, som alligevel er destruktivt, hvad fanden er det så, vi venter på? Skal vi vente på ham der, Anders Bundus Christensen, tror jeg nok, han hedder, eller Jørgensen, eller Nielsen, eller whatever. I ved, hvem han er. At han også ligesom, og realitet. Gud, skal vi det røve? Det er nu, der skal ske noget. Det er nu, at jer, som er der, som hvor der ligesom er brug for det, fordi børnene kan ikke gøre det. Børnene kan ikke. De har ikke den samme styrke. De har ikke den samme stemme. Og deres hjerne er ikke engang udviklet. Og mindre udviklet er den jo så grundet alt det trådløse. Det skal vi ikke lige ind på, men det er sandt nok. Så hvad gør vi? Hvad skal der til? Jeg ved det ikke. Men skal der ske noget, så skal det være nu. Fordi desto længere vi når frem, desto sværere bliver det. Og muligvis så bliver det bare sådan noget med, der er ikke nogen, der skal i skole, der skal ikke være noget gymnasium, der skal ikke være nogen uddannelse, fordi de alle sammen, de skal rekrutteres
værnepligtigt et stort militær i lille Danmark, fordi grundet den her russertrussel. Det er selvfølgelig til det bedste. Nøjagtigt ligesom jer, og til at mange af de ting, som ikke, at det ophører, og at det bliver sundt, i stedet for alt det kolort, der er. Jeg siger tak, fordi du fulgte med. Tak, fordi du lyttede. For bliv sund, for bliv rask, for bliv munter. Selv i de svære tider. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.